Det her, det er hvad der sker, når Martin ikke går fuldstændig med. Hey, det er sgu da Skim Johnson! Hvad så, Skim Johnson? Er du frisk? Hvad er du gang i, Skim Johnson? Skim? Hallo, Skim? Skim? Hallo? Skim? Du har glemt dine solbriller. Ja, der. Tag dem nu på, og så kom i gang med interviewet. Vi skal virkelig bruge dig nu. Skim, er du klar? Ja. Jeg hørte, at du er rimelig hæftig i byen og sådan noget, men den der måde, du kører nu med gaffatape over hele hovedet... Det er for helvede, fordi jeg kom til skade i en ulykke, ikke også? Mig og Skim... Nej, det er mig. Mig og Tony. Var i by. Altså før han døde af kokain, ja. Er det så hans spøgelse, det der, jeg kan se ude i venstre enden? Hvad? Hvem er ham der? Hvem har gutten til højre? Højre for dig. Hvem er det? Hvem er det? Jeg kan ikke se noget for helvede. Pas på bag dig. Hallo. Skim, pas på.